Hej, jeg hedder Håker. Hej, mit navn er Malte. Hej, jeg hedder Christian. Hej, jeg hedder William. Hej, jeg hedder Anton. Hej, jeg hedder Elin. Jeg er kontaktperson nummer 1 til min gruppe Øboerne, og vi er en flok på 10 fra Sydfyn, som ønsker at få en camp hos jer. Og vi vil bare lige kort vise, hvad vores aktivitet er, og hvad vores affaldstwist i forhold til at holde vores kilde rent vil blive i år. Det er vores twisterspil. Vi har 4 twistspil sat sammen, 4 dommer, 4 plader, og de her dommer har så været deres deltagere, de holder styr på, og så skal de bare do the twister. Og så er der en ølbongsmester, som lige giver en ølbong til en tilfældig deltager en gang imellem, og man skal selvfølgelig blive i sin twister-position. Og vinderen vinder selvfølgelig en præmie. Det her det er vores affaldsidé. Et basketballkurv på en pæl med et backboard, som skal gøre det sjovere at kaste skrald i en skraldespand. Og den skal stå ved vores camp, så vi kan holde styr på, at det stadig bliver holdt rent og sådan noget. Så det er vores idé. Cool. Vi ses på Ros. Håber vi ses på Roskilde. Måske ses på Roskilde. Ja, jeg håber så, at vi ses på Roskilde. Slut.